Jeg glemmer aldrig første gang, da jeg blev medlem af en fagforening og kom hjem, så spurgte min far mig, hvad er så dit f***ingsnummer? Jamen, det skulle jeg da lige kigge efter i min bog. Men den går ikke rigtigt, for det kostede f***ing, for sådan noget, det skulle man kunne i hovedet. Og det er sådan set, og jeg har stadigvæk altid synes, at det her fagforening, det var den rigtige vej frem. Der er så nogen dernede, der ikke rigtig vil skrive overenskomst, og derfor vi kommer ud i den situation med sympatikonflikter og sådan noget. Det er det, vi går og holder øje med, at det bliver overholdt. Grunden til, at jeg er blokadevagt i Nyhavn, det er den simple årsag, jeg har i den seneste tid i mit liv her deltaget meget i faglige arbejde. Jeg vil også sige, at altså, jeg har også deltaget i andre faglige konflikter. Og når man så ser, at vi har fået hjælp af andre forbund med nogle af vores konflikter, jamen så er det så klart, at så kommer man også ind og hjælper i sådan en konflikt herinde jo, ikke? Og så for mit vedkommende, hvor jeg kom ind i den her kreds igen, det var med under Ribus. Og der var de jo, der synes jeg, at den måde, som esbjergenserne havde givet støtte på dengang, ja, så skulle man altså overstøtte dem også. Og nu er der så kommet her, hvor man har bedt om aktivister her, ja, det er klart, fordi jeg går stadigvæk inden for det der fagforenings... der løfter man bedre, ikke? Det her, det er så over radioen, hvad man kalder min pind. Det er sådan set en opstillingspost, jeg har benyttet mig af længe. Og så nu står man jo og kigger over på værtshus, så kan man jo stå lidt og tænke på, at det er en bardisk jo, ikke? Men jeg står her mere for at observere. Det er et godt punkt at stå for og se, hvad der rører sig i havnen. Ja, så kan vi køre hen og holde. Og så kan vi nemlig holde øje med heroppe på hjørnet. Der ligger McDonald's. Og der skal vi holde lidt øje med, hvad han gør med sit affald. Eventuelt om han bruger de skakter, der er herinde, eller han ligger og transporterer det væk i bil. Og hvis han transporterer det væk i bil, så vil vi så følge efter og finde ud af, hvor han dumper det henne, om det er nogle steder, hvor det er tilladt. Altså det første, vi i hvert fald gør, os der kommer om aftenen, det er, at vi hører, om der er sket noget i løbet af dagen, og om der er specielle ting, vi skal tage os af. Og hvis ikke der er det, jamen altså, så går vi over til vores normale arbejde, og det er selvfølgelig at observere i Nyhavn, om hvad de gør med hensyn til affaldet, om der bliver leveret eller afhentet fustager. Først så var der 23.20, der røg to sæt ud. 23. Der er jo nogle aftener, hvor hvis I kigger ud over havnen, nu har jo rimelig dødt, der er ikke noget, der rører sig. Så er der til gengæld andre aftener, der har de vældig travlt. Vi har haft en hernede, vi ser ham ikke rigtig mere. Vi har haft en bonde nede for ringen. Der kom hver nat og så hentede affald fra 8 restauranter hernede, som han rimelig kørte over de kommunegrænser ulovligt. Og som man ikke rigtig ved, hvor affaldet er blevet af i øjeblikket, det blev ulovligt gravet ned på hans grund. Man kan ikke rigtig finde ud af, hvor det er gravet ned henne. Du er godt nysgerrig, hva'? Der burde miljøkontrollen forlange, at man stopper produktionen af affald. Og det kører vi så med, og vi må se, om det ikke giver noget resultat. Ja. Jeg står her, så kan du sådan set se der ved masten. Der er noget ekstra, der rager ud. Og det er altså hans skraldepose, der er kommet derud og står nu. Vi kan selvfølgelig gå over mod havnen, så kan vi se. Ja. Ja, nu det her, det er jo mere kasser. Men der er saftig restationsfald i de nederste. Så der er ved at blive sat kaffe over derovre. Så når han kører, så må det være en 33. Det øjeblik, de ikke kan producere affald, så må de jo altså lukke restationerne.
Og det kan nok så være, at det var smartere for dem, hvis de ville have deres levevej, så de tegnede en overenskomst. Der kommer lige noget kommunikation ud. Ja, havnen til vogn 1. Vogn 1 her, han er i gang med at læsse bilen på nu. Det ser ud som om, de er travlt. Jeg får at se, hvad der er for noget, han er med, så I kan få en melding. Og så kunne det måske være, at det var smart, at I kørte op til P2. Jeg kan se herfra, at det er sorte sække. Tror du, vi skal køre om til... Ja, men så skal jeg bare holde over, når han kører, og hvad vej han kører. De finder selv den mest... regnede position efter egen mening. I forhold til overraskelsesmomentet, tror jeg, at vi beslutter os for at blive holdende på P1. Vi har noget skrald, der skal til at flytte sig. Og de er under observation, men for at vognen skal have en ordentlig udgangspunkt, så får jeg en melding her om lidt, hvor de kører hen, og hvor jeg stiller mig bedst. Vi kører på 2'eren nu, Fist. Det lyder fornuftigt. Jeg er nær modtaget skift. Jeg har kørt den anden vej over. Shit. Morgen ikke tager omskift. Det er vogn 1. Vi har overhovedet ikke kontakt til ham. Men vi prøver at køre ned langs havnen, for vi har på fornemmelsen, at han har taget en af sidevejen i skiftet. Ja, men vi kiggede over mod Amager, og der så vi ham heller ikke. Men vi kører i hvert fald og efterser ham, og vi giver dig med lige så snart, vi får kontakt med ham, hvis vi når ham skift. Desværre, der kører hen dernede, som morgen er ved at køre i position, så de har ikke noget haft ordentlig kontakt med ham. Men vi ved et par steder, hvor han plejer at køre hen, og nu er vognen på vej ud for at se, om han ikke har kørt ud på et af de kendte steder, vi ved. Ja, nu regner jeg også med, at kaffen er klar derovre. Jeg vil nok sige, den sjoveste episode, jeg var ude for, det synes jeg, da vi fulgte efter en bil ude i Hareskoven, hvor han så gemmer sig ude i skoven. Han parkerer først sin varevogn, og så går han 500 meter væk og står inde i en busk og i øsende regnvejr, i t-shirt og korpebukser. Og så står han der omkring 20 minutter og venter på, at vi skal komme. Vi kommer også hen forbi, og så sparker han til vognen. Det... Ja, han må have følt for at sparke til den vogn, med at sige, at han vil sidde der og vise regnvejr 20 minutter. Jeg vil da i hvert fald sige, at han forsvarede sine 20 affaldssække rimelig godt. Ja. Det er godt. Ja, jeg har rimelig 6 aftener om ugen. Nogle gange nogle dagtimer også. Ja, så er der nogle gange, hvor man mener, at det er mere fornuftigt, at jeg er på en anden sted end herinde, så flytter jeg mig til andre steder. Noget af det værste ved jeg sådan set, ja, værste er det vel ikke, men at gå hernede, ikke? Det er at se alle de her gamle, dejlige sejlskib, der ligger. De skulle ikke ligge her, de skulle være ude at sejle. Ja. Det har allerede været som 8-årig, der ville jeg til søs. Det var ikke noget rigtigt at passe i familien, men det kom jeg altså. Men så var det så også med krav om, at hvis det var det, jeg ville, ikke, så var det både med skolen, skib og det hele. Og det er jeg nu aldrig fortrudt. Situationen, som den er i dag med arbejdsløshed og sådan noget, det er forfærdeligt, og der går det altså hen, og så bliver... Det bliver sådan noget sørøveri, du dårligt kan leve af noget som helst, ikke? Sådan er det bare. Vi har en fælles glæde ved, at vi er sammen om en kamp, ikke? Vi har et fælles mål, og det fører simpelthen sammen på en helt anden måde, end man normalt vil gøre, ikke? Og hvad det hedder. Indimellem så er det selvfølgelig lidt nervedirrende, ikke, når der kommer tæskehold på, og man bliver presset op i et hjørne.
folk tage fat i en og prøve at tage et kamera ud af hånden på en, sparker kamera ud af hånden på en, truer med at smide ind i havnen, truer med tæsk i det hele taget. Det er jo ikke særlig behageligt. Work, also you. Don't drink alcohol, only work, please. Der var nogen, der kom ud for en restaurant, som der her kender lidt, så som vi kalder Sunnyside her i Nyhavn, og skulle sætte noget affald i skidskakken. Og det, vi registrerer det jo, hvornår de gør det, for at det er ulovlig tilgang til systemet. Jeg fotograferer det selvfølgelig, fordi det er bevismateriale. Og der kommer så de fra restauranten og kommer hen og vil voldelige i gang med mig, for at de vil have mit kamera og filmen, for jeg havde ikke noget med at filme den. Du vil gerne give mig min bil af dig? Det her med overfald, det er sket på det sidste, sådan der er det blevet ligesom trappet lidt op. Der har været et par episoder før, hvor de har været voldelige. Jeg har blandt andet på smadret kameraerne, men det er jo så de andre, der ikke følger almindelig praksis i faglig kamp. Me, I work 12 hours every day. You stay here and drink. Don't drink too much. You drink. Look at your face. Only look at your face, please. Look at your eyes. De tror, vi er efter dem, og vi fotograferer dem. Men i virkeligheden fotograferer vi det, de laver. Og vi kører ikke efter dem, men vi kører efter deres affald og deres bestage. Og de føler måske lidt, at det er lidt chikane over for dem. Og det kan jeg egentlig godt forstå, men det er jo ikke dem, vi går efter. Vi regner meget stærkt med, derinde her for de næste par dage, der bliver der erklæret sympatikonflikt for de forskellige forholdsstater på Sjælland. Det betyder, at der kan gå op til 14 dage nu, så kan de ikke komme af med deres skrald. Og så må man jo gøre noget, så sympatikonflikterne kan blive afløst. Og det bliver de kun ved, der bliver tegnet overenskomst. Det er jo lidt spørgsmål om, hvem der mener, det er alvorligst. Og det tror jeg nok fagforeningen gør.